velkommen tilbage til min kanal. Der skal vi snakke om noget, som jeg selv længe ville have snakket om. Og det bliver en lille storytime det her, fordi at det er noget, jeg har oplevet i mit liv. Jeg ved ikke, om det har påvirket mig, men det har i hvert fald været en meget uhyggelig oplevelse i mit liv. Og den vil jeg gerne dele med jer, fordi at de sidste par storytimes, jeg har lavet, dem har I elsket. Så derfor så vil jeg gøre jer en glæde og lave endnu en storytime. Til at starte med, så vil jeg lige fortælle jer, hvad epilepsi er, for som I nok har læst på titlen, så kommer det her til at handle om epilepsi, og hvad i al helvede er epilepsi? Epilepsi, det er en hjernesygdom, hvis man kan sige det på den måde. Små børn, de kan godt udvikle den, hvilket var mit tilfælde. Og det har noget at gøre med, at hjernen, den vokser forskelligt. Sådan var det i hvert fald med mig. Jeg ved ikke, om der er sådan er andre metoder, hvor man kan udvikle epilepsi på. Men for mig var det i hvert fald, at den ene hjernehalvdel, den voksede hurtigere end den anden. Det resulterer i, at miste bevidstheden, man kan vælte om, man kan få krampeanfald. Ja, det er de mest syge ting, der kan ske, men det var heldigvis ikke mit tilfælde. Jeg fik ikke nogen krampeanfald eller noget som helst. Jeg vil bare starte med at fortælle, og så kan I selv høre min storytime her. Det hele startede, da jeg var omkring de der 8 år gammel. Da jeg sad i undervisningen, så kunne jeg ikke rigtig finde ud af at lytte efter. Når læreren havde fortalt noget, så havde jeg ikke hørt, hvad det var, læreren sagde. Og jeg kunne selv ikke forstå det, fordi jeg havde jo siddet og lyttet til, hvad læreren sagde, men jeg havde simpelthen ikke opfanget det. Og det er simpelthen fordi, at jeg fik epilepsianfald. Min epilepsianfald, de gjorde, at man kan ligesom sige, at jeg sov. Min gamle veninde på det tidspunkt sagde, at jeg stenede. Jeg blev simpelthen til en statue. Og så stod jeg bare og smaskede. Jeg stod faktisk bare sådan her. Og det gjorde jeg sådan i et par sekunder. Og i de sekunder, der kan man jo nå at have ført en hel samtale, jo, som jeg overhovedet ikke fik med. Så det hele begyndte faktisk med, at jeg begyndte at få skæld ud af lærerne, fordi at jeg ikke lyttede efter. Og jeg fik ikke med, hvad det var, vi skulle lave opgaver. Og det påvirkede jo mig rigtig, rigtig meget, fordi jeg var en meget god elev på det tidspunkt. Jeg var faktisk den bedste til at læse op i min klasse, hvilket jeg var så stolt af på det tidspunkt. Jeg havde så også en veninde på det tidspunkt, og hun var på samme alder som mig. Jeg tror, hun var et år ældre. Så da jeg var 8, så var hun omkring de 9 år. Når vi så var hjemme og lege, og vi blev enige om, hvem der skulle rydde hvad op, så har jeg ikke fået det med, fordi jeg havde fået et af mine anfald. Og så var hun blevet sur over, at jeg ryddede noget op, som hun skulle have ryddet op. Og jeg ved godt, at de fleste tænker, jamen det er bare sådan nogle børnebagateller. Men nu skal jeg tænke på, at jeg var fucking 8 år gammel, og hun var 9 år gammel. Ikke blame nogen her, okay? Men det gjorde mig rigtig, rigtig ked af det, for hun sagde nogle meget stødende ting. Hun reagerede meget voldsomt på de ting der, men hun har altid været en, der ja, godt kunne reagere meget voldsomt. Hun har været en rigtig god veninde, så det har ikke været noget der. Mine forældre, de begyndte at få klage fra skolen af, om at jeg ikke lyttede efter. Og de valgte så en aften, eller en morgen, jeg kan ikke huske, hvad det var. De valgte at sætte sig ned med mig og snakke med mig om, hvorfor jeg ikke fulgte med i timen. Og i det, de sad og snakkede med mig, så kunne de godt se, at der var noget galt. Fordi lige pludselig så fik jeg et anfald, og så vågnede jeg op igen. Og så fik jeg et anfald igen, og så vågnede jeg op igen. Og så fik jeg et anfald igen, og så vågnede jeg op igen. Og det var lige da jeg sad og snakkede med mine forældre, at jeg fik sådan 10 anfald på samme tid. Og så kunne de jo godt se, at der var et eller andet fuldstændig galt her. Så de tog på sygehuset med mig, og der fandt vi ud af, at jeg havde epilepsi. Min ene hjernehalvdel, den udviklede sig for hurtigt i forhold til den anden, og det resulterede i kortslutninger i hjernen, som så gav de her anfald her. Det værste anfald, jeg har haft, det er nok en dag, hvor jeg var i køkkenet, så væltede jeg bagover. Fordi når nogen de får et anfald, så kan de godt vælte lige pludselig. Heldigvis så greb min mor mig, men det er nok det eneste tidspunkt, der har været uhyggeligt.
Mine forældre siger selv, at det længste tid, de har oplevet et anfald, har varet for mig. Det har været 7 sekunder. Prøv at tænke på 7 sekunder, hvor meget man kunne nå at have snakket i det tidsrum. Mine forældre, de var jo selvfølgelig meget bekymrede for mig, og vi var ind og ud af hospitalet. Og det første år, der fik jeg nogle piller. De var rigtig ulækre. De smagte af alt for sød sukker. Og der er nogle punkter, der tænker, jubi, sukker, det er godt. Det her, nej. Okay, bare nej. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Tag en håndfuld sødtabletter, put i munden og så se, hvad der sker. Jeg tror, der har været noget lignende det. Men dem, jeg fik det første år, der, de hjalp ikke. Så jeg må skifte over til nogle andre piller, og dem tog jeg så i 2 år. Så gik min epilepsi væk. Det er ikke alle, der vokser sig fra deres epilepsi. Jeg har bare været en af de heldige, hvad der gjorde. Men der har jo også været nogle ting, som har været træls for mig i det her forløb med epilepsi. Den ene ting var blandt andet, at jeg ikke måtte cykle i skole selv, og mine forældre, de tog ikke at lade mig gå i skole selv. Så jeg blev kørt i skole i de 2 år, og det er jo egentlig meget lækkert, men jeg kunne godt lide at cykle i skole, og jeg elsker at cykle i det hele taget. Så for mig, der var det ligesom en slags straf, at jeg ikke kunne få lov at cykle, fordi det ville mine forældre simpelthen ikke have. I idræt, der kunne jeg ikke kravle op i ribberne og i høje ting og sådan noget, så nogle gange så måtte jeg fritages for de forskellige aktiviteter. Så jeg kunne simpelthen ikke være med til mine klassekammerater, når vi havde idræt. Jeg kan huske den ene dag, der skulle jeg på sygehuset, og så skulle jeg have sådan en rød hætte på. Og det var sådan en, hvor jeg var meget korthåret på det tidspunkt, så det var ligesom en hætte, der dækkede sådan hele hovedet. Og så var der sådan nogle ledninger med, hvad var det? Det var sådan noget voks, et eller andet, der holdt det på plads. Med sådan nogle ledninger, og så havde jeg sådan et apparat siddende i siden. Og det skulle jeg gå med en hel dag, og jeg skulle have det på i skolen. Og det var ikke sådan nogle søde, rare, dejlige kommentarer, jeg fik angående det. Så det var meget grænseoverskridende for mig at skulle gå med den der hætte der også. Men det var noget med, at den kunne måle mine frekvenser i hjernen eller sådan noget, sådan, så de kunne undersøge, hvad jeg fejlede op i hovedet. Mine venner, de fik jo selvfølgelig at vide, hvad der var galt med mig, og de blev jo ikke sure fremover. Jeg fik både en undskyldning fra lærerne og fra mine veninder, også fra mine forældre, fordi jeg havde fået så meget skæld ud over, at jeg ikke har lyttet efter. Der har endda været nogle gange, hvor jeg havde fået stueret, fordi jeg ikke havde lyttet efter, hvad det var, mine forældre havde sagt. Men de kunne selvfølgelig ikke vide på det tidspunkt, at jeg havde epilepsi. Så den blamer jeg overhovedet ikke på det punkt, fordi hvis børn ikke hører efter, altså, så er det sgu da klart, så skal de have en straf, ikke? Men for mig, der var det jo, der var der ikke noget, jeg kunne gøre for. Status er i hvert fald, at jeg er fuldstændig epilepsifri, og det har jeg været siden jeg var de der 10 år gammel. Jeg har ikke haft det siden da, og jeg får det heller aldrig mere, før jeg voksede mig fra det. Ja, jeg var i hvert fald meget frustreret, og jeg vidste jo ikke, hvad alt det her det handlede om. Og jeg var rigtig, rigtig bange, når jeg lige pludselig bare faldt hen og så vågnede op igen, og bare overhovedet ikke havde fået noget som helst med. Så jeg ved ikke, om der er nogen derude, der måske kan relatere sig til det, men hvis I har oplevet noget lignende, som jeg lige har stået og fortalt, så kan det jo være, at I har epilepsi, så kunne det måske være, at I skulle tjekkes for det. Men ikke fordi, at I skal gå fuldstændig i detaljer. Nu fejler jeg det, og nu har jeg lige pludselig kræft, og nu har jeg hosteanfald, astma og alt muligt. Det er ikke sådan, I skal tro. Nu ved I i hvert fald nogle af mine symptomer, hvad jeg havde dengang jeg havde epilepsi. Epilepsi er i hvert fald ikke noget, der smitter. Og jeg var heldig, at jeg ikke var en af dem, hvor der havde epilepsi, som gav kramper, fordi at der er nogen, de får krampeanfald og vælter bagover. Det prøvede jeg så en gang, men der er nogen, der gør det hver gang, når de får et anfald. Og nogen, de vokser sig slet ikke fra det. Så jeg er bare en af de heldige, hvor der har kunne være så heldig at vokse mig fra min epilepsi. Selvom det er så mange år siden, så kan jeg stadig godt huske det. Og det var ikke sjovt, at skulle ind på hospitalet og tjekkes hele tiden for det her med hovedet og alt det her. Det var bare frustrerende for mig. Og det er jo klart, når man har et lille barn, så bliver man jo hurtigt frustreret over nogle ting, der sker rundt omkring en. Og især, når det er sådan nogle voldsomme ting, og man skal begynde at få piller og sådan noget. Men jeg kan bare huske, da jeg skulle stoppe mine piller. Og jeg var bare så lykkelig, fordi at jeg havde at sluge de piller. Men til gengæld så har det gjort sådan til, at jeg kan sluge meget store piller i dag, uden at skulle kaste op. Jeg kan sluge kæmpe piller, uden at skulle tage vand til. Så det har ligesom styrket mit pillesluerig på en eller anden måde, hvis man kan sige det sådan. Så yes, det var en lille storytime om mit epilepsi. Det er en meget personlig ting for mig at stå og snakke om, men jeg håber, I kunne lide min lille video alligevel. Må I ikke glemme at like, så vi bliver rigtig glade. Og så håber jeg, I holder jer opdateret, og så ses vi i næste video. Hej hej!